Skal vi ikke gå ud til dem? Er du med til at gå ud til dem? Her, vi kan gå hen til dem. Man kan ikke se noget på mit kamera. Det kan man heller ikke på mit. Jeg er bare bange for slanger. Ja, okay, det gør vi ikke skal gå ud alligevel. Hvad bliver det? Det kunne være rimelig pimbenige. Hvad? Det kunne være rimelig pimbenige. Og lige få sådan en slange i hvid. Det er noget, pigerne kan lide, har jeg hørt. Se, hvordan de bare glor på os. Det er det, som er så farligt, det her. De er alle. Fuck, der er mange i dag. Så hopper de sgu. Så er de sgu ude på tur. Det er første gang, jeg har set så mange. Ja, også mig. Altså, udover zoom. De vidste, at vi kom. I dag, hvor vi filmede. 5 års barn, der er jo. Skide der jo, mand. Spiller godt tak, altså. Den var stor en over, mand. Så jeg tør ikke mere, bange for den griber også.